Den nye Espace er udstyret med systemet Assistance til let parkering. Denne funktion aktiveres via knappen på midterkonsollen. Det indbyggede advarselslys i kontakten tændes, og multifunktionsskærmbilledet vises. Vælg den ønskede parkeringstype i menuen, vinkelret, parallel eller diagonal, og bekræft derefter manøvren. Betjen blinklyset til den ønskede side. Når køretøjets hastighed er mindre end ca. 60 km i timen, registrerer og identificerer ultralydssensorerne i systemet de ledige parkeringspladser. Når en plads registreres, vises den på multifunktionsskærmen, hvor den identificeres med bogstavet P. Indtil meddelelsen stop, vises ledsaget af et lydsignal. Manøvren overføres derefter til køretøjet, og der kræves ingen håndtering af rattet af føreren. Men føreren kan vælge gear, styre speederen, bremserne og følge de instruktioner, der vises på multifunktionsskærmen. Føreren assisteres også af den klassiske parkeringsafstandskontrol. Du får besked om, at manøvren er til ende ved at advarselslyset P slukkes på instrumentpanelet. Der kommer et lydsignal, og meddelelsen manøvre afsluttet vises. Når du vil forlade en parkeringsplads, skal du aktivere funktionen, vælge den anvendte parkeringstype, og derefter betjene blinklyset til den ønskede side og bekræfte din manøvre. Vælg gear, styr speederen, bremserne og følg de instruktioner, der vises på multifunktionsskærmen, så du kan forlade parkeringspladsen.